Fra sommeren 2015 bliver Christian den 4.s bryghus hjemsted for et lapidarium. Det vil sige en udstilling af de originale skulpturer, som har stået i landets parker, men som nu er blevet genhugget. Et godt eksempel er Johan Wiedewelds store bortførelsesgrupper i Fredensborg Slotspark, hugget ud i gotlandsk sandsten i 1760'erne. Vi får samlet alle vores skulpturer et sted, så vi får etableret et offentligt tilgængeligt lapidarie, hvor vi selv har alt samlet og kan arbejde med tingene, men vi får også gjort muligt, at publikum og borgere kan komme ind og studere de her ting, der førhen har stået i vores depoter rundt omkring. Vi har faktisk 14 forskellige depoter i landet. Vi ser nærmere på historien bag Christian den 4.s bryghus, og vi besøger Fredensborg Slotspark, hvor de genhuggede kopier af Wiedewelds bortførelsesgrupper lyser op som den reneste marmor. Få historien i arkeologien rundt for Christian den 4.s bryghus til lapidarium.